Vi har valgt at købe en skov i Oregon, dels fordi at vi har kigget lidt på vores eksisterende investeringer og set på, hvad vi synes, der har fungeret godt, og hvad vi synes, der har fungeret mindre godt. Sampension har investeret i skov i de sidste 15 år, men generelt er skov ikke noget nyt at investere i. Det er der blevet investeret i mange år, ligesom man har investeret i ejendom og guld. I vores skov i Oregon vokser der primært Douglasgran, som er en meget fin og dyr træsort, hvor der er rigtig mange forskellige afsætningsmuligheder. Vi driver skoven bæredygtigt. Når vi fælder træer, så planter vi nogle nye træer, som selvfølgelig skal bruge lang tid på at vokse. Det vil sige, at når der er bæredygtig drift af en skov, så er der den samme træmasse fra år til år. Og det er den måde, vi skal drive den her skov. Skov har en lav risiko og et relativt lav afkast, men er stabiliserende i en investeringsportefølje, og afkastet udvikler sig over en lang årrække.